OK. 2-3. Her skal vi så vurdere, hvilken regnskabsklasse kontor AS tilhører. Og i det tilfælde skal vi kigge på, i forhold til, hvad hedder det nu, hvor stort kontor AS er. Der er de ligger i regnskabspladsen B. Det er et mindre aktieselskab. Der er 9 ansatte. Balancesummen er på 1,564. Regnskabspladsen B ligger mellem 0 og 36 millioner kroner. Og de har en omsætning mellem 0 og 72 millioner kroner. Og det passer kontor AS ind under.